Behovet for materielle goder vokser, men der er ikke nok af dem. Vi forbruger 4 gange mere, end kloden kan nå at regenerere. Vi bliver nødt til at tænke på miljøet. Vi bliver nødt til at tænke på naturen. Vi bliver nødt til at tænke på dyrene. Vi vil arbejde for et bedre landbrug, som kan forsyne os med sunde, velsmagende råvarer. Men vi vil passe på naturen og gøre det bedste for at bevare et godt landbrug. Vi vil arbejde for alle med, så vi sammen kan skabe et bæredygtigt samfund. Fokus på bæredygtigheden skal være med til at forandre vores land til det bedre. Dog skal vi have dig med. Alternativet. Forandring for alvor.